Velkommen til Facebook Live. I dag vil vi præsentere kampprogrammet for gruppespillet. Med mig har jeg Martin Davidsen herovre, der er journalist og forfatter på en kommende podcast af OB, der hedder Stemmer Fodbolden. Sammen med Frederik Tinger, der er forsvarsspiller af OB og scoret i den seneste kamp mod AGF. Og endelig har vi Simon Bonnet, der er SLO i OB. Men ja, som bekendt, så er vi jo havnet i pulje med Randers, Horsens og Esbjerg. Hvis vi til at starte med kigger lidt på, hvordan det går også på holdene. På hjemmebane har vi tabt 0 til Horsens, tabt 1-0 til Esbjerg og slået Randers 3-0. Mens vi på udebane har spillet 1-1 i Horsens, vundet, eller tabt 3-2 i Esbjerg og tabt 3-0 i Horsens. Så man kan sige, i forhold til de første indbyrdes på opgør, ser det ikke vanvittigt godt ud, men vi er positive her i Aarhus, og vi håber på det bedste. Når klokken bliver 4 her om ganske få sekunder, så vil jeg give Frederik ting, at han kunne være der, han vil præsentere programmet for os. Hvad er klokken, hvad er? 30 sekunder. Hvis du har på en langsom, så passer det. Så viser du bare til kameraet med det, vi har nu. Ren Oscar gik lige nu. Er nogen facit, det var nogen åbent? Nej, kan vi ikke slå det, hvis vi tager fat her? Det er meget længere, det her. Er den nødvendig, eller hvad? Ja, kør bare. Nej, nej, nej. Det var Oscar Gate. Det var Oscar Gate. Hvad vil det sige? Var det en joke, eller hvad? Vi tager den anden. Har hele klubben fået den der, så synes jeg, det gør noget. Det kunne være stærkt. Det er faktisk meget bedre. Nå, lad os prøve igen. Ja. Jamen, vi starter med at lægge ud i Horsens den 2. april. Og så møder vi Esbjerg den 9. april hjemme. Og så har vi hjemmebanekamp igen mod Randers FC. Og så skal vi til Randers bagefter. Og så har vi hjemmebanekamp mod AC Horsens. Og så slutter vi af ude mod Esbjerg. Så vi kan se, så der er programmet. Og hvis vi starter med at spørge dig, Frederik, tænker, så starter vi i Horsens. Det gør vi. Det er et sted, vi næsten har med. Det har vi. Hvad forventer du af sådan en kamp? Ja, jeg forventer mig meget af det samme, som da vi var der sidst. Selvfølgelig bedre udgangspunkt. Det er klart, at Horsens, det er dem, der ligger til to i vores pulje, og det er i hvert fald et hold, vi skal slå og vinde over. Så jeg forventer at finde 3 point i Horsens. Hvis vi tænker worst case og taber den kamp, hvordan er muligheden så? Ja, det er klart, så bliver man sat tilbage med 3 point. Så, men lad os ikke fokusere på worst case, og lad os fortsætte med det positive, og så lad os håbe på, at vi kan i hvert fald skaffe 3 point i Horsens, eller minimum 1. Hvis vi tager fanbrillerne på en gang, Simon, så både starter og slutter på udebane. Har du noget at sige for jer, eller? Altså, man har jo helst set, at man slutter på en hjemmebane. Men ellers så betyder det ikke noget. Vi skal jo nok komme og bakke op på åben, så kommer folk fra nær og fjern og bakker op omkring det. Og der har været en stigende tilgang af mennesker, i hvert fald på udebane. Også på hjemmebane her seneste gang. Så det har sådan ikke nogen betydning. Man kan sige netop, de forhøjede tilskudstal, vi har på udebane, hvor der har været farmavlet opbakning her i foråret. Ja. Kan det måske gøre, at de virker som hjemmekamp, når vi starter i Horsens og slutter i Esbjerg? Det kan godt være, det har noget med det at gøre. Hvad hvis vi tager en tur til dig, Martin? OB's muligheder i puljen, tager den først. Hvordan ser du dem? Jamen, jeg ser dem jo som gode, fordi OB har set så gode ud i løbet af foråret. 10 point i 5 forårskampe, det er jo et, jeg tror jeg sagde det på en radiokanal, hvor det er jo et mesterskabssnit, når man har 2 point i snit. Nej, altså det har set godt ud for OB, og jeg synes også, det er modstandere, som OB godt kunne tage mange point imod, og dermed også overhale Horsens til den der. Der er første kamp jo i hvert fald en nøglekamp. Vinder man den, så har man allerede et momentum, og så ser det positivt ud. Så du snakker om nøglekampen, så du skal pege på den vigtigste kamp, der er i puljen. Hvad er det så? Jamen, det er jo, for lad os bruge en kliché, at sige 6 finaler, ikke også? Men de der 2 kampe mod Horsens, i og med at det hold, der ligger lige foran nu med 1 point, så er det jo nøglekampen nø, fordi vinder man de 2, så er vi jo lige pludselig 5 point foran Horsens, så ser det rigtig godt ud. Men altså Esbjerg er jo også en giftig modstander, så alle sammen er vigtige. Ja, man kan sige netop Esbjerg og Horsens, hvis vi kigger på den indbyrdes stilling, der har været mellem holdene her i sæsonen indtil videre,
Så er det to hold, der ser ud til at være ganske godt kørende, som har samlet 11 point i de 6 indbyrdes kampe, der er. Får det nogen betydning for, at de tidlige opgør, der har været? Ja, det er da klart, at det, altså, nu ser man på alle de kampe der, så er der mange af dem, der må vi spille i efteråret, hvor det, lad os sige det, ikke at se særlig godt ud. Og de 4 point, vi har fået, det er jo dem, vi har fået for året. Så jeg vil egentlig se positivt på det, og tænker ikke på, hvad det er blevet for efteråret, det er glemt. Og vi er kommet videre, men samtidig skal vi også holde fødderne på jorden, og så arbejdshandskerne på, så er jeg også sikker på, at der ligger noget godt at vente til. Simon, du står jo på tribunen hver eneste gang. Ja. Hjemme og ude. Der er ingen handlinger. Nej, det er der ikke. Har det været sjovere her i 5 gange i 2017? Det er jo klart, det er meget, meget sjovere. Der er som sagt, der har været meget større opbakning til kampene, så det gør det også lidt sjovere. Og det er også klart, det er bedst at vinde nogle kampe. Altså. Og netop foråret, der har vi vundet nogle kampe, så hvis vi hiver forestillingen frem en gang, så har vi de 4 hold, vi har i puljen her i foråret. I kan sandsynligvis nå at se den, ellers kan I alle sammen se den på Facebook, ved jeg. Der ligger vi med 10 point, Esbjerg 5 point, Horsens 2 point og Randers et enkelt. To holdene har vi også mødt her i foråret og har fået 4 point imod dem. Hvordan ser du OB i forhold til de hold, vi er i puljen med, Martin? Jamen både godt og skidt i virkeligheden. Altså Randers er jo i gang med en forklarlig nedtur, og det er jo, kan man jo på OB's vegne håbe, at den fortsætter, fordi så ser det jo godt ud. Det er der, hvor jeg kan være lidt bekymret på OB's vegne, det var den tabel, du viste før med de indbyrdes kampe der. Altså det er, at jeg synes jo, at OB har haft det lidt svært mod et hold som for eksempel Horsens. Også her i foråret, selvom man kan sige, at den der kamp oppe mod Horsens for et par uger siden, at OB havde meget spil og sådan noget, men det blev jo kun til den der ene mål og en 1-1 kamp. Og jeg synes, det er lidt den tendens, at OB har haft det lidt svært mod de hold, hvor det er OB, der skulle skabe spillet. Og det skal holdet jo bevise, at man kan komme ud over, og man kan videreudvikle sig på den måde. Og det synes jeg også, man har set tendenser til senest mod AGF, for det er jo også for OB, det var klart bedst, synes jeg. Så ja, nu må vi se, men jeg kan da godt se nogle udfordringer for OB, også fordi Esbjerg er sådan et uberegneligt hold. Hvad med dig, Frederik, hvis vi skal snakke dine forventninger til puljen? Jeg forventer og håber i hvert fald, at vi slutter op blandt de to bedste. Og det mener jeg også er en stor mulighed for. Det er klart, at hvis man kigger på den tabel lige før, der det er ikke mange point, vi har fået skrabt sammen mod dem, men som han også siger, så synes jeg, at de sidste 5 kampe har spillet sig godt ud, og vi har skabt en del chancer, synes jeg. Så jeg er egentlig okay positiv, men det er klart, at alt kan ske, og man ved aldrig næste kamp, hvordan det kommer til at se ud, men jeg synes i hvert fald, at vi kan se positivt frem mod de kampe der, så håber det bedste. Hvis vi har stillingen op her, så kan vi se gruppespil, hvor Randers jo topper med 33 point, Horsens 29, OB 28 og Esbjerg er lidt længere nede med 24. Simon, tænker du, man kan afskrive Esbjerg helt, eller? Nej, det kan man vel aldrig. Altså, det er igen, de af og til, så er de topper, men de har set skræmmende dårligt ud, synes jeg. Men nej, altså, jeg synes, at det er fantastisk, det er. Hvis vi ser på Randers, så er det jo de sidste 9 kun hentet 1 point. Er det måske den, man skal gå efter hente, eller Horsens, eller? Ja, det er selvfølgelig Horsens i første omgang, men man så jo også den der AGF-kamp i søndags havde så stor betydning, fordi at der er en pulje, der vil være bedre i at komme i den anden, og OB er jo kommet i den pulje, som holdet helst ville, gætter jeg på. Også fordi, ja, dels på grund af pointafstand, men også fordi det er formsvage hold, som OB skal op imod. Både Horsens og Randers er det rigtig dårlige her i foråret. Esbjerg har ikke været totalt overbevisende, så på den måde, så er det. Så jeg tror, at OB var det hold, som næsten alle de andre 7 hold i bund 8 helst ville undgå at møde, fordi de var så formstærke. Det var, hvad vi havde her fra Ryans i Odense, og vi siger tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ser frem til et spændende forår med 6 kampe. God kamp til jer.